Indtil 1887 kunne man gå ind af dette bygningsværk. Det er faktisk de ældste piller i Herning. Herindenfor lå Herning Kirke. Den var ikke særlig pæn. Den blev også kaldt Sprøjtehuset. Men i 1887 var Herning by begyndt at vokse et helt andet sted. Og derfor bestemte man, nu skal kirken flytte med. Man tog murstenene væk. Kirkegården, ja, der er næsten ingenting tilbage i dag. Nogle enkelte grave. Men der bliver ikke nybegravet her på den gamle kirkegård i Herning. Man kan se et omrids af kirken med døbefont, prædikestol og alter. Men lad os nu gå indenfor, for i 1975 kom der en helt ny kirke. Næsten det samme sted, lige uden for kirkegårdsdiget. Lad os gå en tur indenfor i Hedagerkirken. Der sidder en af præsterne parat til en samtale i præstens værksted. Så er vi kommet indenfor i Hedagerkirken, og velkommen til dig, Marie Vestergaard. Jeg skal have spurgt dig, hvordan er det at være præst i en bykirke? Jamen altså, jeg synes, at det er dejligt at være præst i en bykirke, fordi der er mange, der engagerer sig. Vi har mange frivillige her ved kirken, som også bærer og løfter ansvaret for at være kirke. Så det betyder, at det ikke kun er præsten, som arrangerer de arrangementer, som er her. Men der er også frivillige, som engagerer sig og bruger tid på det. Og du valgte jo en bykirke. Det er din anden embede, ja, du er i. Ja. Er der en stor forskel? Jeg synes godt, at jeg kan mærke forskel på den måde, at når man er præst i et landsogn, så står man jo meget selv med ansvaret. Selvfølgelig har man også et menighedsråd og frivillige. Men det forventes af en præst i et landsogn, at man er med i alle de arrangementer, som der er. Og i sådan en stor bykirke, som Hedagerkirken, jamen altså, der er det jo mange arrangementer, og jeg behøver ikke at være med til det hele. Og det er rart at have den der fornemmelse af, at vi er mange, som løfter sammen, så det står ikke og falder med præsten. Og du har så også den oplevelse her, at I er to præster, ja, ved kirken. Ja. Det at være i et kollegialt fællesskab, ja, ja, vil også være dejligt. Det er rigtig dejligt, og det gør jo, at vi kan spare med hinanden, og vi kan få idéer sammen, og vi kan gøre ting sammen. Altså, når vi har konfirmander, så begynder vi sammen. Så det betyder, at vi har fælles andagt herinde i kirken, hvor vi er nu. Og vi skiftes til at have den andagt med konfirmanderne. Ja. Marie, når du så har fri, for det har en præst jo også samtidig. Hvis du vælger at gå i kirke, hvor sætter du dig i grunden hen, når du går ind i en kirke? Jamen, så sætter jeg mig nok sådan lidt nede, fordi at jeg kan godt lide at se, hvem der er foran mig. Fordi hvis man sidder øverst i kirken, så kan man jo ikke rigtig se, hvem der er omme bagved. Så jeg kan i hvert fald godt lide at sidde sådan lidt nede i kirken. Så har man sådan, ja, så har man sådan en fornemmelse af, hvad der sker foran. Og, så, ja. Og generelt er vi jo nok slemme til at fylde kirkerne op bagfra. Ja. Men hvordan føler man som præst, altså hvis man står og taler til en menighed, der sidder en halv kilometer væk? Så kan man godt nogle gange være fristet til at sige, om de ikke kunne sætte sig lidt længere op. Og heldigvis, så synes jeg også, at det er sådan, at altså der er jo nogen, der godt kan lide at sidde nede bagi, men der er heldigvis også nogen, som godt vil sidde her inde i kirkerummet. Ja. Fordi ellers så kan det godt være sådan en vældig stor afstand ned til dem, der sidder bagi. Ja. Men der er en god kirkegang her, så man har ikke den der fornemmelse af, at der sådan sidder et par stykker. Nej, og samtidig er det jo en bred kirke, altså, ja, hvorimod landsbykirken er jo tit lange, og ja, der er ingen sideskiber. Sådan. Nej, nej. Ja. Marie, grunden til at spørge om pladsen i kirken, det er også fordi teksten til 13. søndag efter Trinitatis, det handler netop om en mor, der gerne vil finde en rigtig god plads til sine børn. Ja. Skal vi ikke prøve at den læst op allerførst? Jo. Og det er jo hos Matteus evangeliet, kapitel 20, vers 20-28.
Der kom Zebedæus, sønnernes mor, hen til Jesus sammen med sine sønner, kastede sig ned for ham og ville bede ham om noget. Han spurgte hende, hvad vil du? Hun sagde til ham, sig at mine to sønner her må få sæde i dit rige, den ene ved din højre, den anden ved din venstre hånd. Jesus svarede, I ved ikke, hvad I beder om. Kan I drikke det bære, jeg skal drikke? Ja, det kan vi, svarede de. Han sagde til dem, mit bære skal I vel drikke, men sædet ved min højre og ved min venstre hånd står det ikke til mig at give nogen. Det gives til dem, som min fader har bestemt det for. Da de 10 andre hørte det, blev de vrede på de 2 brødre. Men Jesus han kaldte dem til sig og sagde, I ved, at folkenes fyrster undertrykker dem, og at stormændene misbruger deres magt over dem. Sådan skal det ikke være iblandt jer. Men den, der vil være stor iblandt jer, skal være jeres tjener, og den, der vil være den første iblandt jer, skal være jeres træl. Ligesom menneskesønnen ikke er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange. Marie, hvad siger sådan en tekst dig? Jamen, for det første så lægger jeg jo mærke til Zebedæus sønnernes mor. Og jeg synes, at den mor er en, som man kan spejle sig i, hvis man selv er mor, eller hvis man selv er forældre. Fordi hun kommer jo hen til Jesus, fordi hun er interesseret i, at det skal gå hendes børn godt. Og hun tænker, at hvis hun spørger Jesus, så kan det være, at de kan få en særlig god plads. Altså jeg tænker simpelthen, at hun er interesseret i sine børn, og måske er hun også lidt ambitiøs på sine børns vegne. Så hun vil gerne, at det skal gå dem godt, og at de også skal få en god plads. Ja. Men måden hun spørger på, de 10 andre bliver sure og vrede. Altså, det er jo ikke sådan, hun visker det til ham i et belejligt øjeblik. Ja. Det er lige her nu. Ja. Hvad tænker de andre? Jamen, de andre bliver jo sure og tænker, hvad er det for noget, ikke også? Og hvorfor skal de to have en bedre plads end os? Det er noget, som giver noget splid imellem dem. Og det er jo også fordi, at det jo handler om magt. Kan man sige, ikke også? Altså, spørgsmålet er, hvordan magtfordelingen skal være iblandt dem, ikke også? Og moren tænker jo helt naturligt, fordi sådan er det jo også iblandt os mennesker, at der er nogen, som har mere magt end andre, og der er nogen, der har en højere plads i samfundet end andre. Og der vil hun jo nok gerne, at de her 2 sønner skal få en høj plads, fordi det er jo sådan, vi normalt indretter vores samfund på, og det er sådan, vi er i vores forhold til hinanden. Du siger også, at der er noget, man kan spejle sig i. Du venter selv barn, du har selv børn også. Ja. Man vil jo gerne det bedste for sine børn. Ja. Jo, det er jo det, jeg tænker, at jeg synes faktisk godt, at jeg kan se mig selv i den der mor, at man jo gerne vil, at det skal gå ens børn godt, og at de skal få et godt liv, og at de skal også kunne begå sig godt i forhold til andre. Ja. Men man kan jo så høre på den måde, at Jesus svarer hende, at han jo siger, jamen det kan godt være, at magtfordelingen er sådan i samfundet, men sådan skal det ikke være iblandt jer. Men det kan jo også være noget med, at de har ikke helt forstået, hvad det er, Jesus har sagt. Nej. For beretningen er vel på vej til påskefejring i Jerusalem. Ja. Nu sker det snart. Ja, ja. Og de tror måske, at han bliver kongen. Ja. Ja, det er jo det, ikke også? Og hvis han skal være konge, jamen, så kunne det da være dejligt at have en plads tæt ved kongen, ikke også? Altså, at man er tæt på kongen og tæt på magten. Man vil jo også gerne være i magtens centrum. Sådan er det jo også for os mennesker. Vi vil jo gerne være med til at bestemme. Ja. Være med til at tage en beslutning.
Vi kalder beretningen Zebedæus sønnerne. Ja. Men vi hører slet ikke om Zebedæus. Nej. Hvem er han? Jamen, han skulle vist være en fisker ved Genesaret sø. Ja. Og Jesus, han gik jo omkring ved Genesaret sø og mødte jo også en anden fisker, og det var jo Peter. Det var jo ganske almindelige mennesker, som han kaldte til at være disciple. Det var jo mennesker som dig og mig. Det var jo ikke nogen, som på den måde havde en særlig plads i samfundet. Hvis vi nu skal blive ved det ved pladserne, så var det jo nogen, som havde et ganske almindeligt arbejde. Ja. Og det kan vel også være, at Zebedæus sønnernes mor, at hun frygter lidt, at det er Peter, ja, der får den bedste plads, ja, men hendes, ja, Johannes, ja, og Jo. Ja, lige præcis. Jakob skal også have en god. Ja. Fordi vi ved jo også godt, at Peter, han var jo den første, der blev kaldet, og Peter spiller en særlig rolle i evangelierne. Og Jesus siger jo også om Peter, at han skal være klippen. Så det kan jo godt være, at hun har fornemmet noget der, ja, og at hun gerne vil, at hendes to sønner også skal få en god plads. Ja. Men der snakkes også lidt om giften. Er vi derhen og tænke påske? Ja, altså når Jesus han siger, kan I drikke det bære, jeg skal drikke, så tænker jeg i hvert fald som præst, at så handler det om påsken. Og så handler det om dødens bære, at det er det bære, som Jesus han tænker på, ikke også? Og det er jo også, fordi han netop drikker det bære, eller fordi han gik i døden for os, det var derfor, at han blev ophøjet. Ja. Det var fordi, at han tog det på sig, at han skulle dø, at han blev ophøjet. Ja. Så Jesus han ved godt, hvad der skal ske. Og han siger til dem, kan I gøre det? Ja. Fordi det er... Ja. På Golgata kommer der lidt et svar på morens bønner om pladsen, de skal have. For Jesus har jo et svar til moren der, da han hænger op på korset og siger, at nu skal Johannes være din søn. Ja. Hvorfor gør han sådan? Jamen, han tænker jo på sin mor i det øjeblik, og han har vel ondt af hende, fordi han bliver taget fra Maria, så han siger til sin mor, nu har du en anden at elske. Altså, livet er ikke forbi for hende, fordi Jesus han dør på korset. Og så er det også lidt med, at det er jo ikke bare om at have magt, men den, der tjener, er faktisk den største, får han jo også sagt. Ja. Han peger jo på sig selv, og han giver disciplene et eksempel, fordi han siger, at selvom han er deres herre, så er han jo ikke sådan en herre, der bruger magt. Han bruger jo ikke sin magt til at undertrykke, eller tværtimod, så giver han jo afkald på sin magt, og han er jo kommet for at tjene dem og kommet for at tjene os. Så det er jo et modbillede på magt. I stedet for at stræbe efter magt, og have magt på bekostning af andre, så skal vi jo tænke på, hvordan vi kan tjene andre i stedet for. Ja. Fordi han betaler jo også den løsesum, det er også en af ordene fra teksten. Ja. Han betaler løsesummen, som man jo ellers skal betale i en retssag, hvis man skal være fri. Ja. Den har han betalt for den os. Den har han betalt for os, ja. Og netop fordi, at han gik i døden for os og kom for at tjene os, så er vi også forpligtet på at tjene hinanden. Og jeg synes egentlig også, at det er lidt interessant, at det ord, som der bruges i den græske tekst, at tjene, det er ordet, det er ordet diakonos, og det er ordet, vi kender i diakoni. Så
Så det vi jo skal, det er jo at tjene hinanden i kærlighed. Og jeg synes også, at når man elsker hinanden, så kan man jo heller ikke lade være med at tjene hinanden. Så gør man jo en hel masse godt for hinanden, uden egentlig at tænke over det. Så gør man det jo af kærlighed. Og det er jo hverdag, kan man sige. Altså, det at lave mad til sin familie, det er jo også at tjene, men det er jo ikke noget man tænker over. Man gør det jo fordi at man elsker sin familie, og så det at tjene, det hænger i høj grad også sammen med at elske. Og dem vi så er forpligtet på at tjene, det er jo så ikke kun vores familie, men det er også vores næste. Det er det som Jesus han vil fortælle os, at det jo også handler om vores omgang med hinanden. Marie, vi når ikke mere. Du sidder med en brosje på, men den skal jeg have lidt mere at vide om i næste uge. Ja. Tak for snakken her. Og vi er tilbage igen med en ny samtale her fra Hedeager Kirken i næste uge.